musikken skal undergive sig filmens betingelser, og man egentlig ikke ser opmærksomheden fra det, der sker, så ødelægger det filmen. I dag er vi i The Village-studiet i København, hvor vi skal indspille strygere til den nye film af Brødrene Vass. Der er rigtig meget forberedelse, som er kommet ind i de her dage, og jeg glæder mig rigtig meget til at høre, hvordan det er, når vi får rigtige musikere på. Ja, strygerne skulle komme her om et kvarter. Det spændende ved at lave musik til en spillefilm er, at det hele handler om, at det er filmen først. Jamen, filmmusik er jo, for mig er det jo sådan filmens identitet. Du kan lave sådan en god film, men hvis musikken ikke er der, så taber den hele pusten. Så musik er meget vigtig for mig, og det er derfor, jeg har fået det her fantastiske hold til at komme her og lave mest vanvittig musik. Jeg synes, det er meget spændende manuskript, som Brødrene Vass har fået skrevet. Det var altid svært at lave en tor, deres første film, som hed Mens vi lever, blev en meget stor succes. Og var jo forrige års store samtaleemne. Men jeg tror, vi har ramt rigtigt denne gang også. Folk skal forvente fantastisk skuespil, fantastisk historie, stor film og stor musik.